Og betingelserne for at gå videre til finalen, det er enten at blive en af de to første i heatet, og derefter at få en. Og tempoet på de første 200 meter så ud til at være forholdsvis behersket, knap 29 sekunder. Og knap 58 sekunder på første omgang. Og det var Andreas Tikkanen fra KF, der kørte feltet an. Og så bliver der rykket kraftigt i feltet. Det er kampen om de to forreste placeringer. Og her er det Carsten Nielsen, der prøver at rykke indenom. Og nu udenom. Og det sidste, det lykkes. Det bliver KIF og Odense, der tager de to automatiske placeringer i finalen. Thank you.